Velkommen i kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om den norske katastrofefilm Bølgen fra 2015. Er det femmeren, Ola? Ser sånn ut. Hva er det som skjer? Grunnvattnet sank plutselig her, i fireren og femmeren, og så mistet vi kontakta. Kan du vise meg det? Få opp et kamera. To sekunder. Zoomer inn. Det var ingen andre bevegelser. Nei. Helt stilt. Kan være en dårlig kabling. Se helt stabilt ut dette her da. Får ta en titt neste gang vi er oppe. Kan noen få av den der jævla alarmen? Så er vi ude i katastrofefilm-territoriet igen. Hollywoods klassiske katastrofefilm fra 1970'erne og den moderne CGI-assisterede variant har fået konkurrence fra Norge. Okay, men det er det, jeg siger og har sagt ofte. Nordmændene laver bare de fedeste film. Sådan er det. Og en af dem, han hedder Roar Uthaug. Tror jeg nok. Det var ham, der lavede Frit Vildt fra 2006 og Flugt, som var rigtig super fed fra 2012. Og så er han sat til at lave remaket af, eller rebootet af Tomb Raider i 2017. Det er altså ham, der har lavet Bølgen her. Og han ved, hvordan man skal skrue film sammen. Hans film får de fleste danske film til at ligne sådan fingermalerier eller sådan noget den stil der. Og det værste af det hele, han får det til at se nemt ud at lave film. Men det er jo en god ting. Nå, men historien her i Bølgen er jo relativt simpel. Vi følger geologen Chris Christian, spillet af Christopher Joner, eller Jona, eller noget stil, som var med i Tidens Morgen i Skjult fra 2009, som bare hed Hidden på engelsk. Og så er han åbenbart med i The Revenant her i 2015. Han er meget cool. Han spiller som sagt Christian, og han har fået et job i et stort oliefirma, og så skal han forlade sin chance ved Geiringerfjorden. Ja, tror jeg nok det hedder. Hans familie skal flytte med, naturligvis. Han har sin kone, Idun, spillet af Anna Dahl Torp, som man måske har set i Død Sne eller Pioner. Eller Pioneer, hvordan man nu vælger at udtale det, som var knap så vellykket, men det var også en flot norsk film. Så får han selskab af sin datter og sin søn, simpelthen. Så det er, vi fornemmer, at det er en god, solid lille familie, men der er nu alligevel nogle konflikter her og der. Sønnen er ikke så glad for at skulle flytte fra sit barndomshjem der i den her fantastiske, smukke fjord, og konen er lidt frustreret over, at bjergene får mere opmærksomhed, end hun gør. Så det er en sædvanlig arbejdsnarkoman helt, vi har her. Hans kollegaer, altså Christians kollegaer, er også glade for at komme af med ham. Selvom de holder af ham, så virker det som om, han er måske lidt op i overdrive i forhold til den der relativt rolige stemning, der er blandt de der folk, der sidder og holder øje med nogle sten. Og det er nemlig det, de gør. De holder øje med de der folk, der er der. Det er også det arbejde, han har som geolog. De holder øje med, hvad der rører sig i fjeldet, og hvad der er ved at ske med stenene. Der er sensorer over det hele, der måler på det hele, så man kan se, om der er ved at være noget bevægelse i undergrunden eller i bjergene der. Fordi fidusen er, så sker der nemlig pludselig noget mærkeligt her i Bølgen. Det starter med, at sensorerne, de begyndelser, man har placeret rundt omkring bjergene der, de går ud. Og det kunne bare være en helt almindelig fejl, men Christian han mistænker, at der er noget andet på spil. Han tror, at fjeldet er ved at kollapse. Og fidusen er, at hvis det sker, så vil der de her kæmpe store klippestykker styrte i vandet, og det vil resultere i en 80 meter høj flodbølge, som vil tonse hele vejen gennem det her naturskønne område, og simpelthen udradere alle beboelser i nærheden, og også den by, som de bor i, og hvor der er det her hotel, hvor konen arbejder og sådan noget. Det er sådan en turistattraktion, smuk naturskønt område, og det vil altså blive fuldstændig smadret af den der flodbølge, hvis den kommer. Og det værste er, at hvis Christian har ret i sine bange anelser der, så vil der ikke være noget forvarsel
Fordi den måde, han tror, stenene ligger på, den måde, de vil bevæge sig på og kollapse på, så vil man ingen advarsel have i de her sensorer rundt omkring, før det bare går galt. Og naturligvis så afviser hans kollegaer teorierne, og konen konstaterer, at det ikke er hans job længere. Nu har han fået et nyt job, nu skal de videre i livet. Men Christian kan ikke helt ryste det der mistanke af at altså, der er noget galt her i fjellet, eller fjorden, eller hvad man kalder det. Og ja, grundet titlen, så er det jo ikke svært at regne ud, at han har ret. Man kan sagtens beskylde bølgen for at være himmelråbende uoriginal. Men det svarer lidt til at beskylde James Bond for at være voldelig og for at rende lidt for meget rundt i udlandet. Altså, Bølgen er en vaskeægte, gammeldags katastrofefilm med alt, hvad det indebærer. Vi starter for eksempel historien her med en meget elegant, med en montage, der viser sådan tv-indslag og sort-hvide arkivklip, som indikerer tidligere ulykker rundt omkring i de norske fjelle der. Så selv hvis man intet aner om Norge og geologi og hvad der foregår deroppe, så bliver man ret hurtigt sat ind i problemet af, hvad fidusen er der i området. Og det er ganske enkelt. Starten der lægger det ud, klart ud. Der er de her, jeg tror, de siger 300 ustabile fjeldområder, og det er ikke et spørgsmål, om de kollapser, men hvornår de kollapser, de her sten, altså der vil komme stenskred, der vil komme alle mulige andre ting. Og det er selvfølgelig et problem, fordi det er turistområder og sådan noget, meget af det. Og imens vi ser den der intro, så bliver spillet sådan nervøs thriller-musik, og så spørgsmålet bliver sådan rejst om, hvor slemt bliver det, og kan folk nå at slippe væk? Og, jamen altså, igen, titlen og plakaten har afsløret svaret, nej, det, folk kan ikke nå at slippe væk, og ja, det bliver slemt. Og det er jo så lidt af en del af fidusen i en god katastrofefilm. Der er en del af thriller-elementet sådan set allerede ødelagt i det, at vi ved, det kommer til at gå galt. Vi skal se, hvor galt det går, og hvem der overlever. Det er det spændende her. Og hvis man brokker sig over, at man vidste, at det ville gå galt fra start, så har man ligesom misset pointen med en katastrofefilm. Tilgiv mig, at jeg understreger de her indbyggede forudsigeligheder, der er i genren, men fidusen er, at med Bølgen her, så er vi ude i en ret fast formular af katastrofefilm. Vi har den tredelte udvikling simpelthen. Vi har nummer et, første del, som er opbygningen, så har vi anden del, som er selve katastrofen, og så har vi tredje del, som er aftermath, eller redningsaktion, eller hvad man nu skal i den sidste del. Og nogle film, katastrofefilm, formår at sådan trække katastrofen lidt ud. For eksempel sådan noget som Volcano, hvor lavaen bliver ved med at komme sådan i løbet af filmen. Eller San Andreas, som begge har jeg jo anmeldt her i kassen for nylig. Hvor der er San Andreas, er der flere sådan jordskælv og flere katastrofer. Jordskælv forårsager andre ting og kollaps og flodbølger og alt det her, sådan, så der er flere katastrofer indbygget i det, så man kan ligesom trække det ud. Så er der også nogle film, for eksempel, der snyder, som Armageddon, fordi den har jo det store problem, at der er fidusen, at man skal afværge katastrofen. Så det vil sige, den må helst ikke ske. Så først kommer der de her små mini-meteorer og lidt større meteorer, sådan, så vi kan have en prøvesmag på den katastrofe, vi helst skal undgå kommer. Det er sådan en anden måde at lave katastrofefilm. Men i Bølgen er der ikke rigtig nogen vej udenom. Det er den klassiske konstruktion. Den hedder Bølgen. Der er én, og det er det. og derfor har filmen den der føromtalte meget klassiske konstruktion. Oven i det, så har vi også den meget klassiske karakter i centrum. Altså vores helt er eksperten, som ingen tror på. Og han har set det, som ingen andre kan se, og efter det går galt, så er han stadigvæk den klassiske helt i det. Nu er han helten, der skal redde sin familie fra murbrokkerne, eller hvad det nu er, ligger begravet i. Det kunne ikke blive mere klassisk eller mere uoriginalt. Men hvad gør det, når det rent faktisk virker så godt, som det gør her i Bølgen? Når du sagde, at grundvandet forsvandt ret før vi mistet kontakt. Ja. Men grundvandet forsvinder ikke bare. Det bliver ikke bare borte.
Det finner nye veier, det lager nye skikt. Det skaper friksjon, som igjen gjør at skiktene forskyves. Hæ? Og hvis forskyvningene har vært store nok, så kan de ha kuttet ledningene våre. Ja, men så bare med noen nye hål og bytte noen sensorer, det er jo ikke noen big deal det. Nej. Men hvis tyngden fra de store fjellmassene ovenifra og forskyvningene har vært store nok... Det blir ingen utvidelse før raset. Og det blir ingen advarsler. Lad os prøve at kigge lidt på de tre klassiske stadier, de tre katastrofefilmstadier her i bølgen. Det første stadie er som sagt etableringen af situationen her. Og det er meget realistisk lavet. Vi tror på katastrofemuligheden. Vi tror på, at det vil kunne gå galt i den her fjord. Men vi tror samtidig også på, at de andre karakterer i filmen er varsomme. Altså, det er ikke underligt, at de er lidt følsomme over for at trykke på den store alarm og evakuere hele området og ødelægge turistsæsonen Jaws-style. Det er det sådan set ikke. Det er det klassiske dilemma, som møder meteorologer og vulkaneksperter og jordskabsfolk. Altså, skal man blæse alarm for at være på den sikre side, og så dermed risikere, at man ikke bliver taget alvorligt næste gang, hvis der ikke skete noget den her gang? Eller skal man vente, til man er helt sikker med at trykke på alarmen, og så dermed risikere, at alarmen kommer for sent, så folk ikke kan nå at blive reddet? Altså, det er en simpel konflikt, men det er noget, som aldrig vil holde op med at være relevant. Altså, om det så gælder en simpel novemberstorm for meteorologerne, eller hvad det er, altså, så holder det aldrig op med at være relevant, den der konflikt med, hvornår man trykker på knappen og aktiverer alarmen. Og så har de også en fed lille ekstra deadline bygget ind her i starten af filmen, og det bliver etableret helt tidligt. Vi får at vide, at i det øjeblik, der bliver trykket på alarmen, i det øjeblik, man bliver klar over, at fjellet der er ved at bryde sammen, så har man 10 minutter, før flodbølgen når byen, vi er i. Så det er sådan en ekstra lille indbygget konflikt der er super fed. Og der er en meget intens og afventende stemning i den del af filmen. Det er perfekt timet og tilrettelagt etableringen af krisen her i bølgen. Og så når vi jo så anden stadie af filmen, der er selve katastrofen, og det stadie er også spektakulært. De siger, at det er den første skandinaviske katastrofefilm. Jeg kan ikke minde sig at have set andre, så det tror jeg på absolut. Det er ikke sådan noget, vi normalt laver herhjemme. Og det er selvfølgelig også godt hjulpet af, at vi nu om dage har nogle ret avancerede computereffektmuligheder herhjemme. Også både i Danmark og i Skandinavien. De visuelle effekter her er lavet af Gimpville i England, i Norge, som har lavet til Goten Ragnarok og til Kon-Tiki og Trolljægeren og sådan noget i den stil. Så de har lavet nogle rigtig, rigtig cool ting. Og det danske firma Ghost har også arbejdet på filmen og har været medproducer på den, hvis jeg ikke husker meget galt. Så hele katastrofeelementet i den her anden del af filmen, altså både lige før det går galt og når selve bølgen rammer, er virkelig, virkelig effektivt og meget neglebidende, og panikken breder sig, og pludselig kan folk ikke finde hinanden. Og midt i det hele, så er der faktisk et dansk par, der skal hjælpe vores heldinde her, altså konen i filmen, med at finde sin søn. Og de bliver spillet af Thomas Bo Larsen og Mette Agnete Horn, altså for Max Pinlig filmen. Så det er meget sjovt. Pludselig dukker der skal altid være det her blandede skandinaviske cast i skandinaviske film. Der skal altid lige dukke en nordmand op i en dansk film, eller åbenbart en dansker op i en norsk film. Det er meget sjovt. Og igen, den anden del af filmen her, altså selve katastrofen, er meget effektivt. Dels fordi den også er god til at være tilbageholdende, når det gælder brug af ødelæggelsescomputerskud og de her spektakulære computeranimationsskud. Den er meget forsigtig med brugen af dem og bruger selvfølgelig også formodentlig grundet budgettet, men bruger det virkelig effektivt. Vi ser lige præcis de rigtige glimt af den her flodbølge, der tonser afsted, som vi skal se, hverken mere eller mindre. Og det er fint nok. Og det leder så videre til tredje del af filmen, tredje stadie i filmen her, som er eftervirkningerne og redningsaktionen.
Her tager filmen sådan en lille drejning fra den velkendte, i hvert fald moderne Hollywood-film. Fordi så får vi pludselig ikke de der store destruktionsbilleder. Vi kan ikke svælge i ødelæggelsen pludselig. Fordi at fjeldet her ligner nærmest en krigszone. Det kunne være en fremmed planet, vi har landet på. Det er så mørkt, og sigtbarheden er virkelig lav på grund af røg og alt det her, og de sådan spredte brænde, der er rundt omkring i området, er det eneste lys, fordi solen er ikke stået op endnu, så det er virkelig mørkt og ondt og dystert. Og her begynder jeg faktisk at sidde og tvivle på, om alle kommer til at overleve den her film, fordi når det er sådan en klassisk katastrofefilm, så tænker jeg, så ved man godt, sådan, hvem der overlever. Og pludselig er jeg ikke nær så sikker, og specielt heller ikke fordi, at filmen vælger at fokusere på kaos og forvirring, og vores helt må på et tidspunkt nærmest kravle gennem sådan en bunke lig. Så det er meget råt og kontant i forhold til, hvad en Hollywoodfilm vil turde gøre i hvert fald. Den vil mere fokusere på det, og se den her store computerødelæggelse, som vi kan lave, i stedet for at have vores helt, der sådan desperat leder efter sin familie, og må rode en bunke lig igennem. Altså og den sidste kamp her, i den sidste del af filmen, og også det helt finalen, den sidste, aller sidste desperate dødskamp, eller hvad man kalder det, altså det er næsten ikke til at klare, det er virkelig, virkelig effektivt fortalt. Der er ingen tvivl om det, bølgen virker fremragende. Det er en fremragende film, for det den er, vil jeg lige understrege. Fordi altså, den har ikke noget nyt på hjertet som sådan, der er ikke noget, vi ikke har set før i andre film, men det er fedt at se den her skandinaviske variant af en velkendte klassiske katastrofefilm. Den har alle katastrofefilm-klichéen, der er ingen tvivl om det, men altså det er pakket ind i en uimodståelig pakke. Filmen ser bare så lækker ud hele tiden. Det er selv bare som simple startscener, som hvor vi ser en bil, der kører gennem bjergene, og det er bare altså vi følger en sådan helikopter eller dronetur eller hvad det er. Det er bare så lækkert skruet sammen. Det er så effektivt fortalt, og det er fedt. Bølgen er også Norges 2015 bud på en bedste udenlandske film Oscar. I skrivende stund her, der er ikke helt klar over, hvornår hvor langt vi er i forløbet, og om vi har nogen idé om, hvornår det bliver annonceret, om den kommer videre i konkurrencen. Men jeg tror ikke rigtigt, den har nogen chance. Jeg tror simpelthen, den er for lige frem til at falde i Oscar Akademiets smag. Men det skal jo ikke stoppe os fra at nyde dette velproduceret, effektiv drama. Bølgen er ude på norsk Blu-ray, der er 14 minutters relativt ligegyldig EPK-materiale, dog et par gode glimt bag kameraet er inkluderet. Der er danske tekster på Blu-rayen også, hvilket er en god ting, for ellers havde jeg ikke fattet en brik af, hvad det siger. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.